Velkommen til. Tak for det. Kom her. Og vær en god bustur. Det kan I godt huske. Er I klar? Afsted. Det skal være fugle for en dag. De skal ud og prøve at have luft under vingerne her på Dybsø Naturskole. Og det bliver rigtig, rigtig spændende at have med dem ud. Jeg har lavet en ørneredder, noget vi skal ud og lege i. Og vi skal lege gemmer, og vi skal fange mus. Og jamen alt det, som legepladsen, så hedder Natur, kan byde på. Nej, det gør jeg ikke. Jeg flyver. Nu kommer jeg. Det er faktisk hannen, der bygger reden. Og han bygger den for at vise, hvor stærk han er. Fordi man må ikke slås med pigerne. Og det er jo hundeørnen. Så derfor så bygger han, og så viser han, hvor stor rede han kan bygge. Jo større, jo bedre og stærkere er han. Jeg synes, børnene får rigtig meget ud af det. De får en stor viden om naturen, og de lærer at gebære sig i naturen. Og de fortæller rigtig meget om det bagefter os. Og de snakker også om det inden, hvor vi snakker med dem, hvad det er, vi skal ud til. Men en dag han var ude og samle forråd, så kom der en skygge, helt lydløs. Og den tog ham lige her. Og så løftede ham op over træerne. Og I kan se, at Musse blev bange. Musse begyndte at skrige, og han skreg rigtig, rigtig højt. Hvor mange mangler vi så? Ja, det er rigtigt. Hvad får I ud af sådan en dag her på Naturskolen? Jamen, vi får det ud af, at vi får en masse glæde og smil og frisk luft, og jamen, også en masse ny viden til børnene. Altså, de kommer jo inden fra byen af, så der er jo meget, de ikke ved, som de så lærer på sådan en dag her.